Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Skechers. Her er vi færdige i GoRun 3, som er en super let sko. Den vejer kun 196 gram og kan vrides og drejes alle steder her. Så super fleksibel og let. Fede farver, sort med det limegrønne og det grå i sig. Og sålen her er letvægtsål, som er kontrolleret således, at man altid lander på sin midtfod og aldrig på hælen. Det vil sige, at hvis man løber eller træner i den, vil man altid lande her og så komme afsted. Så man får lidt mere fart på, og man vil ikke få de hårde stød op igennem hælen. Så det skåner altså både ryg, knæ og led. Da den heller ikke vejer noget, er den også fantastisk at have med på en løbetur. Messen her er meget let og åndbar og udvider sig efter fodens bredde. Den her sko er dog lidt lille i størrelsen, skal man lige være opmærksom på. Der er aftagelige indlægssåler i, og så har den en helt blød hæl her. Det vil sige, man mærker næsten ikke, at man har skoen på. Men den støtter stadigvæk, fordi der er nogle stabilisatorzoner hernede i, der griber fat i det underlag, man er på. Har du brug for at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.